What up, folkens? Og velkommen til en fyrværkerivideo. Mit fyrværkeri til 2015-2016. Her inden vi går i gang, så har jeg faktisk lige optaget den samme video. Problemet er, at der blev billedet på fucking hovedet. Så ja, det var ikke så godt. Så nu optager vi en ny, og så må vi håbe, det går lidt bedre. I hvert fald, så vil jeg skulle starte ud med en motherfucker-raket. Jamen altså, den er rimelig stor, og den hedder XXL-raket, som I nok kan se der. Og den er very big, very nice. Med 73 gram krudt i, som det står der. Og ja, den ser sgu rimelig vild ud, synes jeg. 129 for den, så det er okay. Og inden vi går i gang ordentligt, så vil jeg lige sige, 829 kroner har jeg brugt på all this shit. Ej. Men i hvert fald 129 for den her rocket, så det er fedt, det er fedt, det kan vi godt lide. Så så går vi videre til, de raketter der, right? Skal vi ikke gå videre til gåsetårnet, som vi har herover, som er et kæmpe hylebatteri, hvad fanden hedder sådan noget shit. Nå. Med hele 750 skud, folkens. Hold nu fast, hva'? Og hernede står der 750 skuds batteri og hylebatteri og 6 mm. I må sgu undskylde, hvad hedder det, jeg lige holder det i hånden, og jeg ryster lidt, men sådan er det at gå rundt og optage film. Og der er, hvad fanden, og så skal vi have den om på den ene side. Oj. En 390 gram krudt. Det er sgu okay. Det her glæder jeg mig faktisk lidt til at prøve. Og se hvor crazy det er. 750 skud, folkens. Det er alligevel okay mange. Så det bliver... Ej, det her, det tror jeg faktisk bliver rimelig cool. Det glæder jeg mig til. Så den bliver sjov at prøve. Den glæder vi os til. Så 200 for den, siger vi. Det er sgu det, vi siger. That's what we say. Så det næste herover, det er... jeg skulle have haft noget fra det her mærke, Outcast. Cast, jeg ved ikke, hvordan det. Der skulle vi have haft det her batteri, som vi fik, og så skulle vi have haft et 60-skuds batteri. Problemet er, det der 60-skuds batteri havde de sgu ikke lige på lager, så... Derfor valgte de at give os tre andre batterier, men dem tager vi lige om lidt. Men vi fik det her, som I kan se, og det er 84 skud. Det ser sådan her ud. Haha, rim. 12-20 mm kaliber. Og og så siger vi, at den... nu håber jeg, at den kan fokusere, men 289,2 gram. Så det er ok, det er ok, det er ok cool. Den er ikke så stor, men jeg tænker, det er okay. Det er sgu... Det er fedt nok, det er fedt nok. Så et lille fino batteri her, det er fedt. Og ja, så til de andre tre batterier der. For helvede, hvordan gør vi det her fis? Sådan der. De andre tre batterier, dem har vi her. Fokus, mange tak. Eller hvad? 2 16 skuds batterier, 2 små 16 skuds batterier her. Og millimeteren, den er på det, hvad fanden står der ikke det. Nå. Men de ser sådan her ud indvendigt. Og 16 skud. Små batterier, men jeg tror det er okay, de er okay. Jeg ved ikke hvad de koster. Vi fik dem alle sammen med. Og den her, ikke? Plus de her tre, 200, fordi normalt, så var det andet tilbud, det var den der, og så det der 60 skud til 200 kroner, ikke? Men vi fik dem her tre til 100 og et eller andet, og så den der kostede, ej, jeg kan sgu ikke huske, hvad fanden de kostede. Lige meget, det står inde på krudtkisten, nej, krudtteltet.dk,
kan I læse. Krudtteltet.dk, der står priser inde på sådan noget shit. I hvert fald, så er de her 16 skuds batterier rimelig små, og de har 97,6 gram krudt i, så ved du i hvert fald, jeg tror det er okay, og jeg glæder mig lidt til at se, hvor gode de er, de her små batterier, så thumbs up for dem. Men i hvert fald, dem har vi sgu to af, så hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det er sgu hygge. Ren hygge. Og de er på samme gram. De er begge to på 97,6. Så har vi et lidt større et i forhold til 16. 25 skud har vi det store på her. Og det ser sgu vi lige på at åbne. 25 skud. Og jeg ved stadig ikke lige, hvad de der rør er. Det står der sgu ikke lige. Nej, fuck det. I hvert fald, det er lidt større. Det er 25 skud, som sagt. Og the price. Nej. Gram krudtmængde tingest. Det står her. Og 20 mm. Og 180 gram alligevel. Hvad er den her så på? 20 mm 16 shot. Nå, sindssygt godt. Men 180 gram krudt, det er ok faktisk. Det er okay. Det er så okay. Så. De tre, de skal sgu nok blive gode folkens. Kan I se, der står en papkasse herovre og tænker, hvad fanden er det, han har købt? Det er en nummer 76 med det hele. Ej. Det er fordi, at vi skulle også have et andet batteri, som de ikke havde. Det var, vi skulle have haft 51 skuds Pro Fest batteri eller noget, hvad fanden det nu hed. Jeg kan ikke huske det. Det havde de heller ikke på lager i går. Fordi det var første dag i går, og de havde åbenbart ikke fået alle deres varer hjem. Så derfor så fik vi et Prof Show batteri. 20 mm 110 skud. Så det er så over dobbelt så mange skud. Ikke? Det andet var der 51 i, og det her der er 110 i. 110 skuds batteri. Vabbe har folkens, også for VVS-eksperten, men det er altså rimelig stort. Og det er en papcase. Og 851 gram. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er altså... Det er rimelig okay. Det er rimelig nice. Så Det tror jeg skulle blive rimelig fedt, det her batteri, folkens. Så det glæder jeg mig lidt til. Så ja, folk. Så siger jeg til den. Like lige for den, hva'? Så jeg tror sgu, det var det hele, folkens. Jeg ved, det var ikke så meget, men det er også okay. Så har vi heller ikke fyret flere tusind kroner af. Der er som sagt for 829 kroner. Og så må I bare have en rigtig god nytårsaften. Og håber I har haft en god jul. Fordi i dag er det den 28. Og jeg ved ikke, om der kommer mere. Det må tiden vise. Som sagt, det er den 28. i dag. Og jeg kan ikke love, der kommer mere, men jeg kan heller ikke love, der ikke kommer mere. Så må vi sgu bare se tiden an, ikke? Og kan jeg lige sige, måske folkens, måske kommer der en video, hvor jeg filmer nogle af de her batterier nytårsaften. Måske kommer det. Det er ikke 100, men måske kommer det. Hvor vi filmer nogle af de batterier her kl. 12, ikke? Nytårsaften. Så måske kommer det. Det ved jeg ikke endnu. Det skal jeg lige se an. Men ellers, så håber jeg, at I har kunne lide at se med i dag på mit fyrværkeri, som er 2015-2016. Det er ikke så meget, men det er okay, altså. It's okay, så smid et like, hvis I glæder jer til nytårsaften. Skriv en kommentar, hvad I synes. Og så må I bare have en fucking god dag, folkens. Og turn up, man. Vi ses i næste video. Peace out. Vi ses. Hey.